Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. I dag er det den 1. oktober 2020, og klokken er 12. Jeg starter sådan vloggen mega sent, men det er også fordi, at jeg fik fri fra arbejde klokken 2 i nat. Så jeg er sådan pænt smadret, og jeg er ret træt. Og så fik jeg at vide i dag, at jeg har fået lov til at blive som vikar på min gamle folkeskole. Det er en lang historie hvorfor, men det er bare mega nice. I dag det bliver det en dag med mig. Igen. De sidste par dage der har jeg bare arbejdet, så der er ikke rigtig sådan sket noget. Og så har jeg været til konfirmation. Men ja. Og på søndag skal jeg til dåb hos min nevø. Og det bliver meget spændende. Jeg glæder mig. Men i dag skal jeg til Aarhus med min søster. Og vi skal til IKEA lige købe. Så skal jeg lige have nogle puder, tror jeg, eller et eller andet pænt noget til mit far. Fordi at mit værelse er sådan noget kedeligt. Men lige nu så skal der ikke ske så meget. Jeg skal bare lige gøre mig lidt klar. Og så skal jeg lige skrive en mail. Lige svare tilbage på en mail. Det er ikke fordi jeg skriver mails og sådan noget. Der er ligesom andre blogger om. Men det er fordi jeg måske skal samarbejde med nogen. Så bliver det noget. Jeg glæder mig til at vise jer det. Så vi skal lige være enige om nogle ting og sådan noget. Ja, der er helt fri. Så derfor har jeg faktisk muligheden for at hygge med min storesøster. Og vi skal ud og spise sushi og sådan noget. Så det var mega hyggeligt. Dagens morgenmad, det blev, eller frokost. Det blev lige en rugbrødsmad med æg, og så kaffe med havremælk. Og så vil jeg lige spise den imens. Så vender jeg lige tilbage igen lige efter. Oh my god! Keep it up with Kardashians. Oh my god, I love it. Guys, I love it. Jeg er blevet færdig med at spise min morgenmad. Nu skal jeg til at svare på den her mail der, og så vil jeg lige se keep it up with the Kardashians efter. Så jeg skriver lige mailen, og så vender jeg lige tilbage igen. Okay, undskyld, det larmer lidt udenfor, der er noget håndarbejde, noget værk, noget derude. Jeg fik svaret mailen, og så tror jeg lige, at jeg vil gøre mig lidt klar. Jeg skal afsted lidt i to for at hente min storsøster på uni. Og så skal jeg bare hygge, og jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig bare til at bare slappe af og sådan noget. Så ja. Jeg ved ikke, om I kan se det, men mine lashes er virkelig lange. Jeg er helt excited over det. Jeg bruger den her mascara. Det er den her mascara. Det er den her Loyal Telescopic Extra Black. Den er bare ikke vandfast, hvilket er lidt nederen, fordi jeg bruger vandfast mascara. Men det er faktisk første dag, jeg bruger den sådan rigtigt. Så jeg håber ikke, den smudger så meget. I hope not. Okay, klokken er 20 minutter over 1 nu. Og der er cirka en godt en time til, at jeg skal afsted. Jeg skal også lige tanke bilen og sådan noget. Men jeg vil lige vise jer, hvad jeg er på. Smykker. Jeg smykker de her for pilgrim. Faktisk alle tre er for pilgrim. Med ringefinger, der har jeg Camille Bring på. Jeg fik min kæreste. Og så på mine langefinger har jeg månesten. Og månesten igen. Og min top vest med, den er fra Sara. Og bukser, det er ikke dem, jeg skal have på rigtigt, men de er de bare for H&M, sådan nogle afsamlingsbukser. Men jeg skal have sådan nogle fra Sara på. De ligger faktisk på gulvet. Der er ikke så meget vlog lige nu. Så jeg tror lige, at jeg vender tilbage, når det er, jeg skal afsted. Okay, jeg opdaterer lige. Jeg har lige flere mails, jeg skal svare på, eller det er samarbejde sådan noget. Så det skal jeg lige svare på, og så skal jeg lige vælge de ting, jeg gerne vil have. Så, coming soon, guys. Det bliver mega spændende. Okay, klokken er 20:02 nu, og jeg skal til afsted. Jeg har min trenchcoat på fra H&M, bukser fra ASOS, taske fra Prada og sådan en lidt større taske fra Acne Studios. Så fuck, det larmer. Hvad er det okay? Blæser lidt. Lidt længere hen ad vejen, så kommer der raket. Hvor den er. Når jeg skal sådan på sådan nogle lange ture, så vil jeg gerne være comfortable og sådan have det sådan
skal ikke have jakke på, sådan noget, når jeg kører ture. Okay, så fik jeg ordnet det, jeg skulle ordne. Så nu går jeg til Aarhus og hygger med min søster. 5 minutter. Skal jeg se, hvornår jeg er der? Oh my god. Jeg er der 10 år. Nu var jeg lige kan forbi den Mac'en og få en cheeseburger. Bare lige sådan for at få lidt mad i maven. Det gør jeg. It's going down for real. Jeg tror, vi synes, det er mærkeligt at have et kamera på min hoved, men det er lige meget. Nu her, det er fordi, jeg har et gavekort til Mac'en, som jeg gerne vil bruge på sådan en gratis cheeseburger. Og jeg spiste for 2 timer siden, og jeg ved, at jeg bliver sulten, når vi skal i IKEA, og jeg hader at skulle nogle sådan nogle store ting, når det er, man er sulten, og det er også sådan fucking noget. Blinker lige. Men ja, jeg er lidt god tid. Jeg troede, jeg var dårlig tid, men nej. Nej, nej, nej. Okay, jeg har fået min cheeseburger. Den var lige nede ind og køre. Den er 20 minutter i nu. 20 minutter i 2. Nej, 3. Hej, vi er Aarhus Universitet. Han var lang dag. Hvorhen? Det var nemt. Jeg var oppe klokken 5. Her på træningsplads. Så skal vi sgu til IKEA, du. Kører du bare bil i stedet for det der? Undskyld. Jeg glæder mig så sushi. Jeg glæder mig for meget sushi. Du er klokken 7, ikke? Okay, vi er i IKEA nu. IKEA. Vi skal have alt muligt mærkelige ting. Vi skal have et legekøkken og sådan noget. Jeg kan lige finde dig, hvis du måtte dem. IKEA! Jeg kan lige blive inspireret. Jeg bumser her. Hvad? Okay, vi er i IKEA nu. Vi køber små gaver. Er det faktisk pænt, eller? Pænt. Okay, hun skal lave en værmelding nu, alle sammen. Nej, vent lidt. Ikke nu. Nu. Yay. Jeg har købt en brædpande, og så om lidt skal min søster have noget. Et eller andet kanelsnegl. Vi er nu på parkeringspladsen og venter på at kunne komme ind til det der sushi-restaurant. Vi har nemlig tid 6:15, og den er 20 minutter i, cirka. Så der er lidt tid til endnu, men vi venter bare. Hvordan ser det ud? Det ser godt ud. Ja, det er fint. Okay. Maver. Det er godt. Vi er på Mac'en nu og venter på min lille. Prøv at se min bumser. Prøv at se min klamme. Jeg ved ikke, hvad er det for noget. Det går helt amok her på siden. Vi venter på Cindy. Hun er fri klokken 8. Det er så, jeg arbejder. Men ja, vi er søs så med det. Cindy! Her er vores Cindy. Det er vores lille søster. Hun er god. Hun er mega dårlig. Hej alle sammen, vi er endelig kommet hjem nu, klokken er lidt over 8. Der er ikke så meget film nu. Jeg synes, vi skal bare se That's So Raven og bare slappe af. Jeg ved ikke, om jeg skal arbejde i morgen, fordi jeg er vikar jo, så det er jo ikke sikkert, at man får nogle vagter. Men ja,
Jeg håber i hvert fald, at I kunne lide den her video. Husk at like min video, og husk at abonnere på kanalen, og husk at følge på Instagram. Så vi ses en anden gang. Goodbye!